jeg står med Timmi. De der er for anden gang i dag. Timmi vil ikke, han vil ikke så gerne ride, og så går han med hans venstre forben og runderer, og det har vi fundet årsagen til. Det der har fundet ud af, at han har slået hans hoved, hans kranie, simpelthen slået skævt ved, at han har slået hovedet op i nogle vandrør. Og det gør, at han er blevet skæv i bringen, som gør, at han er gået sådan her med hans forben. Efter Ditas første besøg har han gået lige siden den dag, hun tog herfra. Og nu er han ved at være klar til at skal ride. Han er helt uden smerter. Han var skæv i SI-ledet, og det er også blevet rettet op. Så nu er han klar til ridning. Siden sidst, som første besøg, der har han fået meget mere selvtillid. Han er meget mere provokerende i flokken. Han er blevet mere hængsted, som har været undertrykt. Og han er meget mere modig, så nu håber vi, at han er modig til at ride. Han har fået healing løbende 4 gange den sidste måned, som også har hjulpet.